Ja, sindssygt, den lyder for vildt, den der. Så har jeg kigget på tid lige forbi. Dumme svin. Kommer de bare og ødelægger det hele. Det er ikke sjovt. Alle de her fede biler. Kommer der ikke engang nogen? Det er jo stille og roligt nu, altså. Ja, det gør man som regel gerne, når politiet kommer. Og skal lige have den der, når den kommer. Den lyder så vildt. De holder sgu også udenfor. Det er faktisk. Jeg vil sige, Den lyder så fedt, den der. Næste gang, vi skal få noget herfra. Lige lidt gas! Prøv at høre. Den trækker bare luft, den gør. Ja, de skal også få deres kørekort, mand. Jeg sidder de alle sammen. På grund af de der... Ja.